Har du ikke mødt manden i dit liv? Eller? Har du øjnene slået op og ørerne ud? Har du det? Ja, men jeg skal... Det... Skal jeg lige lave det der budget? Avanti! Det betyder fremad. Hvis du er team spirit, så går du kraftedeme ned på stranden med en trillebør og skovler sand med dette. Penetration, Mona. Penetration. Penetration. Han er mørkhåret. Meget markante træk, meget maskulin. Jeg tænkte på, hvordan det ville være at kysse dig. Så kys mig. Hvad helst ikke? Jeg ved, jeg har det ikke særlig godt med fysisk brøn. Hun kiggede på mig sådan... Som om hun ville pække. Torbjørn? Jeg ved ikke, hvad du hedder. Jeg hedder Torbjørn. Congratulations! Det er ikke så let op, hva'? Slægt! Men nu kommer det skægge. Beduinen vælter ned fra sin kamel, taber sin turban. Folk brækker sig af grin. Det kan vi se her. Der er nogen, der brækker sig af grin. Du lige må være hjertet. Jeg skal duske den, jeg skal tiske, tror jeg, ikke? Du er smuk. Du er forelsket. Altså, jeg har kun mødt det et par gange, ikke? Torbjørn. Skulle så blive kærester? Skulle vi flytte sammen? Bo i samme lejlighed, og så kunne du stoppe om morgenen og lave bankeri, og så kunne jeg gå herind og lave et budget? Nej, tak. Hvad er det? Nej, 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 nej